Vi mennesker elsker plastik. Men det kører ikke rigtigt for den måde, som verden bruger plastik på i dag. Overhovedet ikke faktisk. Men for at gøre tingene på en anden måde, så er vi nødt til at forstå problemet. Og forstå vores verden af plastik. Henrik Beha Pedersen har startet organisationen Plastic Change, som kæmper for at begrænse plastikforurening. Han er miljøbiolog, og for ham er det vigtigt, at det er en kamp mod forureningen, og ikke en kamp mod materialet plastik. Det er dødsmart, at vi kan bruge plastik, når vi opererer, og når vi laver en bil, der er let, eller et fly, der er let. Vi har bare ikke forstået bagsiden. Den anden side af mønten af plastik, som er, at vi bare har sendt materialet ud i alle afkroge af verden, hvor man ikke engang har en skraldespand, eller ved, det er et problem. Så vi har systematisk svinet vores natur til. Kampen mod forureningen foregår både på det åbne hav, med fiskesnask op til begge albuer, og på de bonede gulve, hvor politikerne skal overbevises om, at der faktisk er et problem. For uanset hvor man kigger i verdenshavene, vil man finde plastik. Nogle steder er det rigtig skidt. Andre steder er der bare lidt. Men for en nysgerrig delfin kan en enkelt pose være livsfarlig. Den her slap heldigvis fri. Og andre dyr, som for eksempel skildpadder, kan tro, at de små stykker plastik er mad, så de får fyldt mave og tarmsystem op med plastik. Den her lille bitte skildpadde døde af sult, fordi dens mave var fyldt op af 2.300 stykker plastik. Det er vigtigt at få historien om forureningen ud. Derfor arbejder Plastic Change for eksempel sammen med fotografen Chris Jordan. På øen Midway i Stillehavet har han filmet de store albatrosser, der lever her. Midway is the home of more than a million of these magnificently beautiful creatures who have no fear of humans. Men fuglene lever midt i verdens største plastiksuppe. Så når de flyver ud på havet for at fange deres føde, får de maverne fyldt op af lightere, tandpastatuber, sugerør, tandstikkere, sodavandskapsler og alt muligt andet. Thousands of birds are dead on the ground, whose bodies are filled with plastic. Og mange af ungerne dør, før de overhovedet har lært at flyve. Øen ligger tusindvis af kilometer fra den nærmeste by, og al plastikken er skyllet hertil med havstrømmene, og det er det, som gør det vigtigt, siger Chris Jordan. It would be different if you found plastic inside birds in downtown Copenhagen or in a landfill right outside New York, but if it's there, then that means it's everywhere. Og hvis du nu sidder og tænker, hvad skal vi gøre ved det? Så er det faktisk et temmelig kompliceret spørgsmål, som kaster en masse andre spørgsmål af sig. Spørgsmål, som vi skal blive klogere på i dette forløb. For eksempel spørgsmålet om, hvorfor vi bruger så meget plastik overalt, og hvorfor vi bruger mere og mere af det. Forskere over hele verden knokler også med at svare på spørgsmålet, hvor plastikken overhovedet bliver af, når den bliver tabt til naturen. Og hvad plastikken bliver brudt ned til? Forsvinder de mikroskopiske plastikstykker nogensinde? Og hvad betyder det for de dyr, der bliver fyldt op med mikroplastik? Det er også et spørgsmål om, hvorfor vi genanvender så lidt af vores plastik. Og hvem der har det største ansvar for at gøre plastikforbruget bæredygtigt? Er det dem, der laver lovene? Dem, der producerer plastikprodukterne? Eller os forbrugere, der køber dem?
Hvad betyder det for vores egen sundhed, at vi bruger så meget plastik? Kan det være, at plastikforureningen faktisk i sidste ende havner på vores egen middagstallerken? Vi skal selvfølgelig også finde ud af, hvad vi skal gøre. Skal vi bruge alle kræfterne på at rydde op? Eller skal vi finde på nye materialer? Der er dog én ting, der er helt sikkert. Der er allerede så meget plastik derude, som tager så mange hundrede år at blive nedbrudt. Og vi udleder så meget plastik, at det er nu, vi skal handle.